Her ser vi den ene kostald. Den er udstyret med malkerobot, da jeg tænker, at fremtidens landbrug byder på, at alle benytter sig af malkerobotter i stedet for malkegrave og karuseller. Her ser vi vores anden malkerobot. Vi bruger malkerobotter, da jeg tænker, at i fremtidens landbrug bliver besætningerne større, og derfor har hver af vores stalde plads til 500 køer, så i alt en besætning på 1000 malkekøer i denne besætning, så det vil simpelthen tage for lang tid, hvis det var i en malkegrav eller karusel, og der har malkerobotten sine fordele, for køerne går selv ind og bliver malket, så det sker fuldstændig automatisk, og man slipper for alle de mandskabstimer, det ellers havde taget, hvis der blev brugt malkegrav eller karusel. Her har vi vores ene gyldetank ud af 5 i alt, der er telt på for at mindste forureningen fra tankene. Og her er vores siloer til vores græs og halm til vores foderblanding. Her ser vi vores biogasanlæg, da jeg tænker, at fremtidens landmænd vil begynde at bruge deres gylde til at tjene penge på at sælge det som varme til forbrugere. Her har vi vores automatiske foderblander. Her har vi vores 4 store siloer til vores korn. Converte tekst til tale med stemmer, det er revet af moderne kunstig intelligens. Synthesizer er dansk tale og andre sprog. Her har vi vores kalvestalle, der er plads til 40 kalve i hver stald.